Mit helt store mål, det er at udnytte mit fulde potentiale på banen. Hvis jeg kun fokuserede på resultater, fandt jeg hurtigt ud af, så ville jeg hurtigt blive en lille bitte smule mæt, når jeg så kom frem og vandt den turnering, jeg havde håbet på at vinde. Men at fokusere på processen og prøve at opnå mit fulde potentiale, så føler jeg hele tiden, der er noget at blive bedre til, der er hele tiden noget at hente. Og det er min allerstørste motivation, det er at prøve at blive så god som overhovedet muligt.